Ja, har du ondt til? Jo. Du ser også rigtig udviklet ud. Jeg har været på 30 km cykeltur. Ja. Det var noget. Hvor det har været en stejl hende der. Det kan vi da godt Ej, sige. det kan vi da ikke. Er hun tudet grim, eller hvad? Hvad er det, der går op der mig der? Nej. Det er fordi, vi er i gang med. Det er Svend, den der ostefræk. Det gider ikke være med. Nej, det vi er i Jeg gang skal med ikke være Hollywood-stjerne. Ja, det er fordi, vi er i gang med at optage en film. Men nu hygger jeg. Jeg har været ude på 30 km cykeltur. Ja, det har du. Jeg gik her 1983, der fik jeg det mindste syvtal i 100 års historie. Det var da meget flot, ja. Men vi glæder os til at se dig til næste år. Ja, det er godt. Jeg kigger forbi næste år. Det lyder godt. Det er godt. Hej. Ha' en god dag. Jo, tak i lige måde. Hvis ikke du har fået det filmet, det, så slår jeg dig ihjel. Filmer du hele tiden. Jo, vi ses. Nej, du løber ikke, du cykler. Hvem er det? Det er en, der giver han inden for 83.